Velkommen til den her lille video, som handler om, hvad er Human Design egentlig for noget. Mit navn er Christina, og jeg har fornøjelsen af at lede dig igennem denne her lille video. Så Human Design er efterhånden rigtig mange steder, og det er der en rigtig god grund til, fordi det er et fantastisk system, som kan hjælpe dig med at svare på nogle af de spørgsmål, som jeg i hvert fald havde, og mit bud er, at nogle af dem har du måske også haft eller sidder med i dag eller stadigvæk. Og det er spørgsmål som, hvem er jeg egentlig, og hvorfor er jeg egentlig kommet her? Og hvad er mit formål? Hvad er mine gaver? Hvad er mit bidrag til denne her verden? Og de her spørgsmål kan Human Design hjælpe dig med at svare på. Det er i hvert fald et redskab, der har givet mig rigtig mange svar og en stor forståelse af, hvem jeg egentlig er og hvad mit livsformål er. Mange finder Human Design på et tidspunkt i livet, hvor tingene måske ikke nødvendigvis er i balance. Der kan måske være udfordringer, der kan være tvivl, usikkerhed, og måske er der sygdom i din situation. Og grunden til, at jeg nævner det her, det er, at udfordringen med at finde Human Design, når vi er i sådan et sted i livet, og det sted i livet var jeg også selv, da jeg stødte på Human Design første gang, det er, at vi på det her tidspunkt i livet ofte er meget hovedstyret. Vi forsøger at finde svar og logik, orden, systemer. Vi forsøger at holde kontrol. Og alt det her, det foregår ud for et frygtbaseret sted. Frygten for det, vi står i, frygten for det ukendte, frygten for at miste kontrollen, frygten for ikke at vide, hvor vi er på vej hen osv. Og når vi handler ud fra frygt, så bliver det ofte meget hovedstyret. Og Human Design som udgangspunkt er et system, som forstås med hovedet. Men hvis vi virkelig skal have frugten af det, hvis vi virkelig skal lære at leve vores design, så skal vi have det ned i kroppen. Så skal vi begynde at eksperimentere med det, og så skal vi begynde at leve det igennem kroppen. Fordi Human Design forstås igennem hovedet, men det leves i kroppen. Og det betyder som udgangspunkt, at Human Design er et eksperiment. Så det du vil kunne få igennem dit Human Design, det er en masse spændende viden. Rigtig meget af det vil 100% være noget, du kan resonere eller genkende i dig selv. Men hvis du skal bruge den her viden til noget, så skal du ud og begynde at eksperimentere med det. Og ud fra de resultater, du får igennem dine eksperimenter, begynder du at justere. Og derigennem, så finder du din vej. Så finder du tilbage til dit autentiske selv, eller du finder den vej, som er mere sand for dig, end måske der, hvor du er lige nu. En af de første ting, som jeg plejer sådan at tage en lille smule om, når vi snakker om, hvad Human Design egentlig er, det er det, der hedder konditionering. Vi bliver alle sammen født ind i verden med et design, og det design, det er det samme fra den dag, vi fødes, til den dag, vi ikke er her mere. Så det ændrer sig ikke. Det, som er det spændende ved at kigge på vores design, og som nogle gange også er det udfordrende, det er, at når vi bliver født ind i verden med vores design, så kommer vi jo som helt rene, kan man sige, med vores design, eller i hvert fald rene med et design, som ikke er blevet påvirket af nogen endnu. Men ret hurtigt så møder vi jo nogle forældre, vi møder måske nogle søskende, vi møder måske nogle bedsteforældre, vi møder et samfund. Relativt hurtigt kommer vi ud og møder andre voksne i form af pædagoger, dagplejemor, vuggestue, pædagoger, lærere, nye kammerater, andre menneskers holdning til, hvordan man skal være og ikke være, osv. osv. Og i den her periode, især de første 7 år i vores liv, der er vi nogle små svampe, der suger til os og laver en masse overlevelsesstrategier med det formål at overleve. Og de her strategier, de her påvirkninger, som kommer på os for at finde en vej i livet, for at overleve, bliver egentlig det, som kommer til at skygge lidt over vores design, og kommer til nogle gange at være det, der gør, at vi kommer til at komme væk fra vores design og leve ikke det, som er sandt for os. Og det kan vi gøre i rigtig mange år, og det er der også mange af os, der gør.
Og så når vi måske til 30, 40, 50'erne, og så er det ligesom om, så knækker filmen, fordi vi ikke længere kan opretholde den her måde at leve på, fordi der er en del af os, der godt ved, at det her, det er ikke sandt for mig. Og alt det her, vi får samlet op igennem livet, det kaldes konditionering. Så jeg plejer at forklare det lidt som, at når du har dit design, du står helt ren, hvis vi kan bruge det udtryk med dit design, jamen så kommer der en masse ting igennem livet, du bliver påvirket af, og det bliver lidt sådan nogle tæpper, der kommer ud over dit design, som du begynder at se verden igennem. Og det bliver en lille smule tåget og crowded, og der er lidt langt ind til den der sande kerne af dig. Og det er det, hele processen går i gang med, når vi begynder at arbejde med vores human design. Det er egentlig at fjerne alle de her tæpper igen. Stille og roligt at skrælle lagene af, så du kommer helt ind til kernen af essensen af dig, så du kan stå helt autentisk som det magiske menneske, du er født ind i verden til og egentlig at være. Det er jo her, vi begynder at leve mere i sandhed, som den vi er, og i overensstemmelse med den, vi egentlig er ment til at være. Når vi gør det, så bliver livet lige pludselig en lille smule lettere. Hvorfor skal vi egentlig snakke om human design, og hvorfor blomstrer human design så meget i de her år? Mit bud er, at vi lever i en verden, hvor vi egentlig godt ved, at vi alle sammen er forskellige. Men samtidig forventer vi også, at vi skal passe ind i de samme kasser. Og falder vi uden for sådan en kasse, jamen så er der et element af os, der skal fikses, eller vi skal rettes ind, eller vi skal tilpasses, opdrages mere ordentligt, eller hvad det nu er, som bliver koblet på os, når vi ikke passer ind i de her kasser og rammer, som samfundet især har skabt. Og nogle af os får måske en diagnose også, for så kan vi da i hvert fald passe ind i en diagnosekasse. Og ikke for at sige, at der er noget galt med diagnoser, det kan være rigtig behjælpeligt for rigtig mange. Men der kan måske også være en tendens til, at diagnoser bliver brugt netop for at få folk ned i nogle kasser, så ved vi da i hvert fald, hvor vi skal gøre af dem. Der er bare lyst til at sige, at vi er alle sammen, hver en af os, et magisk individ. Og vi har alle sammen hver vores formål på den her jord. Og alle de her formål rundt på jorden, hvis vi fik lov til at leve dem ud, så ville det flette sig sammen i et fint net, og en smuk og fantastisk verden ville vise sig. Og det er jo det, human design kan. Det kan lige præcis vise, hvem er vi, hvor er vi forskellige henne, og ikke mindst, hvad er mit formål her? Hvad er det, jeg er her for at gøre? Og derigennem kan det derfor blive, altså human design kan jo blive den vildeste tilladelse til at være dig. Hele dig, med alt hvad det indebærer. Og det kan vise dig vejen til, hvordan du kan leve et mere autentisk liv, som den du faktisk er ment til at være. Så human design bliver lidt denne her manual, eller guide, eller kort til, hvem du egentlig er, hvor du er unik henne, og det kan også give dig et overblik over, hvad er dine styrker, hvor har du dine særlige powers henne, og hvor er det, du kan være udfordret henne. Og denne her forståelse, det er ligesom for det kortlagt, kan være med til at vende den her følelse af forkerthed, som nogle af jer måske sidder med. Den sad jeg i hvert fald, eller har siddet rigtig meget med. Jeg arbejder stadigvæk med en følelse af forkerthed en gang imellem. Mindre værd kan du måske også sidde med. Og ved ligesom at få tegnet det her billede af dig, så kan det hjælpe med at vende de her følelser af forkerthed og mindre værd til en større selvaccept, til en større selvkærlighed. Og når du har en større selvaccept og en større selvkærlighed, et større selvværd, kan vi også bruge som et udtryk, jamen så har du bare en meget stærkere fundament. Og så kan du bare stå meget stærkere, når der er stormvejr, for det er der jo en gang imellem i vores liv. Og det kan også være med til at give dig en meget større klarhed, så du kan navigere mere autentisk i en verden, som vi må jo bare konstatere er rimelig kaotisk en gang imellem. Så det handler i høj grad om det her med, at human design kan give dig et sprog for, hvem du er, for alle de fantastiske gaver, du er født med. Gaver, som du måske tidligere har set som ulemper, men som du måske endda har forsøgt at pakke væk.
men ved at hive dem frem og faktisk vise dig, hvor stor en styrke de er, kan det blive dine største gaver. Og ikke mindst, og det synes jeg det er det allervigtigste for mig i hvert fald, og noget af det jeg virkelig får brugt masser af tid på at formidle til folk, det er, at det her handler om, at du skal blive din egen guru. Det er dig, der ved bedst om dig. Ikke mig, ikke samfundet, ikke din mor, ikke din far, ikke den du lever sammen med, eller hvilken situation du end sidder i. Det er dig, der er din egen guru. Du ved bedst. Og finde den der tillid og den power frem i dig, så du ikke længere giver poweren væk til alle andre, men faktisk hiver den hjem, så du begynder at tage valg, som er sande og i overensstemmelse med, hvem du er. Det er det Human Design kan hjælpe dig med. Så du kan blive, når du bliver, din egen guru, og det synes jeg er fantastisk. Så det her system, hvor kommer det fra? Der var en mand i 87, som hed Robin Allen, som boede på Ibiza. Han havde en spirituel oplevelse den 3. januar, kort efter nytår, hvor han i løbet af 8 dage var det, kanaliserede Human Design ned. Så han sad i hans egen beskrivelse i 8 dage bare skrev alt det, som kom til ham ned. Og det blev ligesom fundamentet for Human Design og det vi kender i dag. Han beskriver selv oplevelsen som et wake-up call, som en uddannelse i, hvor blind og ignorant han havde været i livet. Og også den her forståelse af, hvordan alting hænger sammen. Der er måske ikke så mange tilfældigheder, men der er måske faktisk en sammenhæng med alt, hvad der sker i vores liv. Han tog senere navnet Ra-Uhu, og det er også det, de fleste kender ham som. Og han opfattede sig selv som budbringer af Human Design, og han dedikerede også resten af sit liv til at arbejde med det. Han er her desværre ikke mere i dag. Han gik bort i 2011 i forbindelse med et hjerteanfald. Han var selv manifester, hvilket er jo smukt i forhold til, at manifesterne er jo dem, som er her for at starte nye ting op, sætte nye ting i gang. Det må man jo sige, det har han gjort. Og så havde han ego-autoritet, så han var også en mand, som talte lige fra hjertet, uden så meget filter. Og det kan man også sige er kendetegnende i det oprindelige Human Design, hvor sproget måske kan have en tendens til at være lidt provokerende og lidt lige på direkte. Men det var også hans budskab. Han sagde, at det her handlede om at vække folk. Og en af de nemmeste måder at vække folk på, det er ved at være en smule provokerende, ved at trigge folk, ved at skubbe til folk, skubbe folk ud af deres comfort zone. Og det gjorde han i høj grad med det, han lavede. Sproget har siden udviklet sig en del. Nu er det snart 40 år siden, at det her det skete. Vi nærmer os med hastige skridt. Og der er sket rigtig meget med sproget, og en stor udvikling inden for det. Det synes jeg er rigtig fantastisk, fordi der hvor det var i 87, er det måske ikke nødvendigvis i dag. Så du vil også opleve, at der er nogle folk, som holder meget fast i den gamle skole af Ra-Uhu, altså det helt oprindelige sprog. Og der er også rigtig mange styrker i det, og det synes jeg også, man skal kende, hvis man i hvert fald er en, der virkelig vil hoppe i kaninhullet omkring det. Men der findes efterhånden mange måder at formidle det på. Og det synes jeg er magisk, fordi vi alle sammen har brug for forskellige måder for at formidle ting, apropos vi alle sammen er unikke individer. Plus at jeg tror også, vi er et andet sted i dag, end vi var i slut 80'erne, i forhold til selvudvikling og så videre. Jeg møder rigtig mange mennesker i dag, som er mega selvudviklet, eller har været på en lang selvudviklingsrejse, hvor det gamle sprog, som jo virkelig har udgangspunkt i at vække folk, ikke har brug for det, men har mere brug for at finde ud af, hvordan kommer jeg videre herfra. Og det synes jeg meget, det nye sprog kan. Men det er jo en smagssag. Noget af det, som jeg holder allermest af med Ra-Uhu, det var, at han sagde rigtig mange gange, don't believe a thing I tell you, try it for yourself. Og det er også hele pointen med Human Design. Det her det er ikke et dogme eller et regelsæt. Det her det er et system, der bliver formidlet, så du selv kan eksperimentere med det og finde sandheden i det for dig selv. Finde ud af, hvad er det, der er sandt for mig, hvordan kan jeg arbejde med det her, så jeg kommer til at stå mere stærkt, mere autentisk, så jeg kan blive min egen guru.
Human Design er et system, som selvom det kom i 87, så er det stadig baseret på 1000 år gammel viden i kombination med ny videnskab. Så derigennem bliver det et nyt system, selvom at det, hvad kan man sige, står på benene af mange tusind års øh, filosofier og traditioner. Det er et meget praktisk system. Det er ikke bare et system til hovedet. Selvom det forstås igennem hovedet, så får du masser af elementer i, hvordan du kan arbejde med det, så det bliver mere jordnært og praktisk. Det kan være meget simpelt, eller det kan være super kompliceret. Det kommer lidt an på, hvilken tilgang man har til det. Hvis du tror, du skal forstå det hele på én gang, så bliver det hurtigt meget kompliceret. Men hvis du tillader dig selv at tage det i mindre bidder, og faktisk måske blot starter med de 3 ting, som er de allervigtigste, og det er type, strategi, autoritet, så kan du nå rigtig langt, og så behøver det ikke blive kompliceret. Det har potentialet til at være livsforandrende. Hvis du virkelig tager systemet ind og begynder at arbejde med det, så kan det skabe livsforandrende. Hvad siger man? Det kan være livsforandrende, siger man vel bare. Det har det i hvert fald været for mig, og også for min familie og min forståelse af mine børn. Jeg har en helt anden tilgang til dem, efter jeg har lært deres design at kende, end jeg havde, før jeg kendte designet. Og det er jeg virkelig taknemmelig for. Så Human Design er altså en syntese, hvor man kan sige sådan lidt, videnskab møder spiritualiteten. Det er både østlig og vestlig astrologi derinde over. Det er chakrasystemerne, mange kender dem efterhånden fra yoga. Det er den jødiske Kabbala, det er den kinesiske I Ching. Og så er der kvantefysik og biologi indover. Og hver af de her elementer kan man nørde ned i og dygtiggøre sig i Human Design, hvis man har lyst til det. Det er ikke nødvendigt for at leve dit design og kunne forstå alle de her ting, men de er altså indenover, og man vil sagtens kunne sætte sig ned og skille tingene ud og undersøge det i dybden og ligesom få en forklaring på, hvad har kvantefysik med det at gøre, hvad har biologien med det at gøre, og de andre mere spirituelle tilgange. Så får jeg bare lige lyst til at slutte af med at sige en lille smule om, hvad Human Design ikke er. Først og fremmest så er Human Design ikke et trosystem. Det kræver ikke, at du tror på noget som helst, og du behøver faktisk heller ikke tro på noget af alt det, jeg siger i det her kursus. Min invitation vil være at eksperimentere med det. Det er jo også det, som Ra også sagde rigtig ofte, at vi behøver ikke tro på en fis af, hvad han siger. Prøv det selv. Det er ikke en filosofi eller et dogme. Human Design har aldrig været ment til at være sådan et dogme eller et regelsæt eller en tro, som blev undervist af en eller anden guru. Og det er også der i budskabet er, du er din egen guru. Men det har aldrig været det, der har været meningen. Så der er ikke en, der har patent på sandheden i Human Design. Der er et system, man kan undervise i, men hvordan det skal udleves, det er dig, der gør det. Human Design er heller ikke et klassificeringssystem. Det er nok en af de største modstande, jeg efterhånden har mødt i det her felt for folk, der ikke kender det så meget. Det er, at de siger, Christina, jeg vil ikke komme i en kasse. Og det kan jeg sådan set godt forstå, fordi det er jeg heller ikke selv lyst til at blive. Men det er ikke et system, der sætter dig i en boks som værende noget bestemt. Det er mere et redskab, som faktisk er ment til at sætte dig fri til at være lige præcis den, du kom til verden for at være. Human Design fortæller dig nemlig heller ikke, hvordan du burde være, eller hvad du ikke er. Så hvis du først begynder at leve dit design ud fra, hvad du tror, du skal være og ikke skal være, så har du misforstået det. Så jeg hører indimellem i den her Human Design verden folk, der siger, jamen det kan jeg jo ikke, fordi jeg er jo en projector og ikke en generator for eksempel. Og der vil jeg bare sige, så har du misforstået det. Fordi du er ikke en type, men du har adgang til en særlig types energi. Det betyder ikke, at du skal sætte begrænsninger op for dig selv. Tværtimod, så vil jeg invitere dig til at eksperimentere med det og finde ud af, var det her godt for mig, eller var det ikke godt for mig? Og derfor er det også interessant, når man læser opslag på de sociale medier, som vil fortælle dig, hvad det perfekte job er ud fra den type, du har.
der vil jeg bare sige, at der er ikke noget job, som er mere perfekt end andet. Der er det perfekte job til dig, og du finder ud af, hvad det er. Kan det være, at du kan bruge din viden om typen til måske at navigere i, hvad det er for en vej, du skal gå, og hvordan du skal planlægge det. Men når man også lever sin type, så vil det føles helt naturligt. Så det vil egentlig ikke blive så kompliceret. Human design behøver heller ikke være tung teori undervist i et meget svært og utilgængeligt sprog. Jeg tror nogle gange, at sproget, og især det oprindelige sprog, nogle gange kan forvirre mere, end det egentlig kan hjælpe. Det kan også nogle gange være mere demotiverende, og det synes jeg er ærgerligt, fordi der er så mange guldkorn i det her system. Så derfor vil mit budskab også her til sidst være, tag hvad du kan bruge, og giv slip på resten. Hvis det ikke resonerer med dig, så giv slip, så er det ikke meningen, det skal det, eller så kan det være, at det kan eller gør på et andet tidspunkt, når du er et andet sted, end der, hvor du måske lige er nu, eller også kan det være, at du bare skal give helt slip. Det var en lille præsentation af, hvad Human Design er. Jeg glæder mig til at se dig en anden gang.